Nu skal det handle om et næsten ufatteligt fald fra de allerhøjeste tinder. For Lula var en af de mest populære præsidenter, der nogensinde har været i Brasilien. Et helt land var på fornavn med ham. Men for kort tid siden, der slog en appeldomstol fast, at han skal 12 år i fængsel i en gigantisk sag om korruption. Appeldomstolen har altså skærpet en dom fra juli sidste år, hvor Lula blev idømt 9,5 års fængsel for at være blandt andet i landets største korruptionsskandale. En skandale, der har det statslige olieselskab Petrobras som omdrejningspunkt. Dagens dom på 12 års fængsel betyder formentlig, at Lula ikke kan stille op til præsidentvalget i oktober, selvom målingerne giver ham dobbelt så stor opbakning som hans nærmeste rival. Lula var den allerførste præsident, der kom fra arbejderklassen, og han blev den mest populære leder i mands minde og et forbillede for andre latinamerikanske ledere. Lula opnåede nemlig store politiske og økonomiske resultater. I aftes samledes 10.000 demonstranter i Porto Alegre til støtte for Luiz Inácio Lula da Silva, blot kaldet Lula, og for at høre ham tale. Og hans tilhængere elsker den 72-årige forhenværende præsident. Lula var fagforeningsmand, inden han blev valgt til præsident i 2002, og mange var skeptiske over for hans socialistiske holdninger. Men han fik hurtigt skabt respekt, da han undskyldte for sit partis ulovlige pengeoverførsler til politiske kampagner. Jeg er indignado pelas revelações que aparecem a cada dia e que chocam o país. Og han huskes bedst for og hyldes også af politiske modstandere for sin økonomiske politik, der i hans 8 år som præsident løftede omkring 30 millioner af landets små 200 millioner indbyggere ud af fattigdom og op i middelklassen, der også fik det bedre. En bedrift, hans tilhængere tilskriver ham. Hans kritikere siger, at han blot red på en international økonomisk bølge. Og så gjorde han op med USA's storebror-mentalitet over for udviklingslandene. Países emergentes e os países pobres, que fizeram tudo para ter uma boa política fiscal, que fizeram tudo para fazer a economia ter estabilidade, ou seja, não podem agora ser vítima, sabe, do cassino que eles montaram na economia americana. Lula blev blandt andet derfor et forbillede for mange andre latinamerikanske landes ledere. Da han trådte tilbage som præsident i 2010, var økonomien stadig god, arbejdsløsheden rekordlav og landets internationale omdømme i top. Resultater, der får mange brasilianere til at regne Lula for deres bedste præsident nogensinde. Christian Almblad, hvad er det helt præcis, som Lula har gjort sig skyldig i? I virkeligheden så er det jo et lille bitte hjørne af den her kæmpe korruptionsskandale, som er foregået i Petrobras, det store olieselskab. Der drejer det sig altså om milliarder og milliarder af kroner, men det her lille sagskompleks, hvor man altså har kunne få dømt Lula i dag, det er i virkeligheden et sagskompleks, hvor man siger, at Lula har modtaget en luksuslejlighed af et af Brasiliens største byggefirmaer, for så til gengæld at sørge for, at Petrobras har været meget venlig over for det her byggefirma, når der skulle uddeles kontrakter. Og det er selvfølgelig korruption, hvis det er rigtigt, og det er altså det, dommeren har sagt i dag. Det er der bevis for, at det er rigtigt, og det er så slemt, selvom det altså drejer sig om få millioner ud af de mange milliarder, at det altså takseres til 12 års fængsel. Men vi ser altså, at han stadig, korruption og leje, har mange, mange tilhængere. Hvilken betydning får den her dom så for Brasilien? Det får den betydning, at selvom vi måske ikke ser politiet hente Lula i dag eller i morgen, så vil han sandsynligvis med den her dom skulle i fængsel. Det tyder alt på. Det kan godt være, at hans advokater kan finde nogle små tekniske spidsfindigheder og få trukket sig lidt i langdrag. Men det gør det også til gengæld fuldstændig usandsynligt, at Lula kan stille op til præsidentvalget i oktober. Han havde i sit eget hoved forestillet sig, at han ikke bare var ekspræsident i Brasilien, han er også den kommende præsident i hans hoved. Og det projekt, det ligger altså i ruiner med den her dom. Vi må se, om han kan få ændret på det.